For at bevise, at logaritmen til a gange b er det samme som logaritmen til a plus logaritmen til b, bruger vi den her omskrivningsregel, som siger, at 10 opløftet i logaritmen til x er det samme som x, så vi kan skrive, at a er det samme som 10 opløftet i logaritmen til a, og at b er det samme som 10 opløftet i logaritmen til b. Det sætter vi så ind, så det har vi her. Og derefter så benytter vi så potensregnereglerne, som siger, at 10 opløftet i p gange med 10 opløftet i q er det samme som 10 opløftet i p plus q. Så når vi har brugt den regel, så får vi det her resultat. Derefter benytter vi så den her omskrivningsregel igen, som så siger, at logaritmen til 10x er lig med x. Og her så siger vi så, at logaritmen til 10 opløftet i logaritmen til a plus logaritmen til b, det må så give logaritmen til a plus b, fordi man jo tager logaritmen til 10 i x, så får man potensen, så derfor får vi også potensen hernede.